tøjdesignere skaber ikke længere kun klæder. Nu vil de nemlig også markere sig inden for boligindretning. Og det skal det handle om nu. Jeg kan sige godmorgen og velkommen til to faste eksperter med forstand på mode. Uffe Buchardt. Tak. Bolig, det er dig, der står for det. Mads Arvind Søborg. Mm. I har jo taget en dagligstue med, det er vi egentlig glade for. Ja. Nogle gange kan det godt være lidt bart herinde. Det kan nemlig. Og det særlige ved alle de ting, vi står med her, det er jo simpelthen, at der i bunden står et designernavn. Hvorfor er det, der skal det gøre det? Jamen, det er sådan en trend, der faktisk, man kan sige, Danmark er måske en forholdsvis ny, men altså, i udlandet har den faktisk været i rigtig mange år. Jeg tror, det har noget at gøre med, at der er sket et skred på den måde, vi som forbruger bruger vores penge på i dag. De sidste 20 år, jamen, der er meget af vores forbrug flyttet over til boligen, hvor den måske også, altså vi bruger stadigvæk mange penge på mode, men vi bruger altså flere og flere penge på bolig og boligindretningen. Og det tror jeg ligesom har fået de her modefirmaer og modedesignere til at tænke, vi vil altså godt lige have en andel af det her marked her. Så de vil ind i den lukrative boligmarked? De vil ind i det lukrative boligmarked, ja. Skal vi ikke sætte os ned? Jo, lad os gøre det. Det her, det er en sofa fra, det kan du forklare, Uffe, fra Noir, eller i hvert fald designeren af det mærke, der hedder Noir, som er et dansk mærke. Ja, som bliver designet af Peter Ingvarsen. Og han har lavet sådan en... Du må altså gerne linje tilbage. Ja, hvis man har den her størrelse ben som mig, så er det lidt vanskeligt. Men han har lavet sådan et samarbejde med et sofafirma, der hedder Ravn. Og derfor hedder den her sofa Black Raven. Så der er en dybere mening med det. Og den koster 18.000. Kan jeg så forklare? Ja. Kan man se på den her? Altså hvis man nu gerne siger, jeg er rigtig vild med Noirs tøj, jeg vil også gerne have Noir-mærket ind i boligindretningen. Vil du så kunne se, du har jo virkelig forstand på måde, vil du kunne se, at den her var fra Noir? Jamen jeg synes helt klart, at Noirs identitet smitter meget kraftigt af på den her sofa. Det er helt klart samme univers. Og det er jo også derfor, at man laver de her samarbejder. Det er jo for at sprede sig ud over mere end en lille smal nisse. Og det er mode jo nogle gange. Altså, det er jo nogle gange forbeholdt de få, hvis det er meget dyrt osv. Så det er super smart at sprede sig ud. Og det ser vi jo altså rigtig, rigtig mange af de store brands, som alt fra Versace til Armani, altså de åbner jo både hoteller og kæmpestore interiørbutikker. H&M er også begyndt at lave bolig. Altså og Zara og alle mulige, i alle mulige lag er begyndt at lave det. Mads, med forstand på boligindretning. Mm. Spørgsmålet er så, om designeren, der er vant til at klæde os på, så også har forstand på netop boligindretning. Altså, kan de finde ud af at lave en sofa, man kan sidde i? Hvordan synes du, man sidder i den her? Jeg synes faktisk, man sidder... Altså, jeg er imponeret over den her sofa. Altså, det er jeg virkelig. Ikke bare design, jeg synes, det er superflot design. Og faktisk sidder man også fint i det. Men det er altså ikke, det er ikke så enkelt. Det kan faktisk være ret kompliceret, fordi... Jeg plejer tit at sammenligne det med en sanger, der begynder at gå over til filmen, eller omvendt en filmskuespiller, der lige pludselig vil indspille en CD og en plade. Man kan altså, man er nødt til at have noget baggrundsviden, nogle kompetencer for at gå ind i det. Og sådan er det også lidt med modedesignere, der lige pludselig vil ind i møbelbranchen omvendt. Altså, for nogen, hvor deres kreative talent det er så stort, at de sagtens skal bredes over det. Men der er altså andre steder, hvor det går rigtig galt. Fordi det kræver altså alligevel sådan en vis erfaring. Det er ikke den, det er altså, selvom de har meget tilfælles i to brancher, så er de stadigvæk forskellige. Et af de firmaer, som har meget erfaring inden for tøjdesign herhjemme, det er det firma, der hedder Dave, det bliver et Mikkelsen. Det er præcis. De har lavet den her pude, de har lavet lampen der. Hvad kan vi sige med? Jamen, jeg synes egentlig, at altså, deres stil for mig... Nu kan du supplere mig bagefter, men jeg synes egentlig, at den er meget sådan både rå og raffineret. Og det synes jeg egentlig, men det kan være, at du også skal fortælle det, Uffe, at deres mode, den er meget både enkel, men også har nogle meget fine detaljer også. Og det synes jeg egentlig går meget igen i deres puder, sådan set. Lampen er meget stram, men puderen har også har nogle fine broderier og detaljer. Puderne står til 295, og lampen står til knap 2.000. Mm. Altså, Uffe, hvad får man for sine penge, synes du? Først og fremmest så synes jeg, at man får en vare, der ser godt ud. Og det er også derfor, at det her det bliver så stor en succes, fordi det her det er jo altså mennesker med super god smag, som har haft succes inden for en branche. Og derfor er der jo ikke nogen som helst grund til, hvis de nu har den her kreative side, som folk synes er super lækker, så er der ikke nogen som helst grund til, at de ikke breder sig ud af et større område. Så først og fremmest får man en lækker vare, men man får jo altså også en identitet. Og først og fremmest... Ligesom når man køber tøj. Ja. Altså, der køber man jo ikke kun, fordi man synes, skjorten ser godt ud. Man køber også på grund af det mærke, der står i nakken. Ja. Sådan er i hvert fald nogen, der køber. Og det identitet hænger jo fast også i interiøret. Tæpperne her, det er den britiske designer. Er det ikke korrekt? Paul Smith? Jo, det er Paul Smith, ja. De står til 10.000 og 14.000. Mads, jeg synes personligt, de er ret flotte. De er fantastiske. Super men Mads, kunne man forestille sig også, at det gik den anden vej, så møbeldesigneren begyndte at lave tøj?
Ja, og det tror jeg måske er noget, vi kommer til at se. Altså det her, indtil videre har det kun gået den ene vej, altså hvor moddesigner er gået ind i møbel- og interiørbranchen. Jeg tror, vi i fremtiden vil også se en bevægelse den anden vej. Altså, og det tror jeg lidt at gøre med, at møbeldesigner er ved at opnå en eller anden form for samme star quality, som modedesignerne har. Det har været på vej et stykke tid, men altså den første var jo Philip Stark, der ligesom blev kendt kommercielt af alle. Ikke? Ja, jeg tror, det altså kommer. Modebranchen har jo altid været lidt hurtigere, og, og derfor så har det meget været sådan tidligere, at interiørbranchen har kigget over i modebranchen, fordi den bevægede sig hurtigere. Men nu laver interiørbranchen jo kollektioner, kan man sige, på samme måde, som er sæsonbetonet, på samme måde som modebranchen. Så jeg tror, at nu går det lidt den anden vej på et tidspunkt, vil den nok kippe over, og så vil vi få nogle stjerner, der bevæger sig den anden vej. Ja. Og indtil da, så kan vi i hvert fald gå ud og anskaffe os sådan nogle møbler. Tak skal I have. Op til dig. Inden klokken er 9, så har du kunnet møde en af verdens bedste fodboldmålmænd. Men nogensinde. Han hedder Peter Schmeichel, han har gæst efter nyhederne.